Martha, Martha, man må møde mange mærkelige mennesker, men måske man mener Martha mødte meget mærkelig mand med mange meningsløse meninger. Man må på muffene med munden, mens man mumler mamma mia midt i Marthas møg. Men i små må man morakke med Marthas mange mangler, men måske må Middelhavet modtage mange mænd med mavesår. Med medbragt man placeret mester, mine mønster, mesterhånd med mellembrug, maskinen, messen, mandskabsrum med mere, mens man næser, mens man moser, mens man hviler stand med møje, mosler, magtesløs med mynje mellem messing, mokker, magtværk, maler, møbler, møder, modstand, mangler midler mod migræne, møller, møg og margarine, mund, man mangler mange nutter, mange mennesker mister modet, mister maven, mister lysten, når de sidder midt i rodet og er mange vi fra kysten af.